Sommerfuglens fødsel. Kan du forestille dig en sommerfugls fødsel? Når en sommerfugl er en sommerfugl, er det udtryk for livet i selve dets væsen. Det er muligt, at en sommerfugls sarte vinger fører mig til, inddrager mig i andre steder, som kålormen ikke kender. Det er sand livsglæde, der har forvandlet kålormen til en sommerfugl, og dog er det ikke vigtigt at vide det, eftersom kålormen ikke havde nogen tidligere viden om sommerfuglens liv. Hvad der virkelig er vigtigt er, at sommerfuglen ganske enkelt er en sommerfugl, at livet ganske enkelt er i udvikling, og at livet finder udtryk gennem sin harmoni. Så enkelt er det. Hvordan kan jeg være en sommerfugl i min bevidsthedsvirke, når jeg kender alle de vanskeligheder, begrænsninger og udfordringer, som kålormen står overfor? Det er enkelt, siger bevidstheden. Accepter at være en sommerfugl, nu, i dette øjeblik, og du vil glæde dig over at være en sommerfugl. Så enkelt er det. Hvad skal jeg gøre, spørger kålormen. Der er intet at gøre, siger bevidstheden. Det er for svært, siger kålormen. Det er endnu lettere, siger bevidstheden, eftersom vanskeligheden ikke længere eksisterer. Du skal blot acceptere, at du ikke ved, hvordan livskraften fungerer, og tro på dens virke i livet. Det kan jeg ikke, siger kålormen. Det er nemt, siger bevidstheden. Du påkalder dig bare livskraften, så virker den i dig og forvandler dig til en sommerfugl. Åh nej, siger kålormen. Hvordan er det muligt? Det er for svært. Og bevidstheden svarer igen med sin vidunderlige tålmodighed, med sin uendelige generøsitet. Stol på livskraften og lad den flyde. Men jeg ser mig selv som kålorm. Jeg ser alle forhindringerne, alle de uoverstigelige vanskeligheder. Hvad kan den gøre? Livskraften kan gøre alt, siger bevidstheden. Eftersom det er den, der gør alt, ikke du. Du ved ikke, hvordan det sker, og det er heller ikke vigtigt. Din tvivl om dens virke forhindrer den i at flyde. Påkald dit håb om at blive sommerfugl. Påkald din glæde over friheden. Påkald alt din livsglæde. Lad livskraften strømme igennem dig og forvandle dig, eftersom det er det, der forandrer dig og forvandler din virkelighed i harmoni, i livsglæde, som respekterer harmoni. Men hvad skal jeg gøre, spørger kålormen. Lad det ske, siger bevidstheden. Lad livskraften flyde. Når du påkalder den, så luk ikke døren. Afvis ikke dens virke på grund af din tvivl, på grund af dine vanskeligheder. Tværtimod, hvad end dine vanskeligheder måtte være, lad den virke i dig, eftersom den befrier dig fra dine vanskeligheder og gør det muligt for dig at se fra en sommerfugls synsvinkel. Bliv en sommerfugl, og du vil aldrig kravle på jorden i vanskeligheder. Påkald enkelhed, og lad den virke i enkelhed. Især eftersom du ikke ved, hvordan den virker. Og straks vil du være fri. Så snart du åbner døren, vil du vide, hvordan du skal lege med alle de andre sommerfugle i glæde over naturens harmoni. Stol på livskraften, selv når du ikke ved, hvordan den virker. Det er ikke svært, eftersom det er livskraften, der virker. Og i livskraften ligger den guddommelige harmonis handlekraft, som du påkalder i al ydmyghed. Og du har vished om dens kraft. Og sommerfuglen vil da også lege med guldsmeden og navigere mellem blomsternes rigdomme og med den rene kilde til livets mysterier. Åh ja, jeg accepterer. Og jeg er taknemmelig for harmoniens tæthed, for den guddommelige harmonis konkrete kraft. Således lider mennesket ikke længere fortrædeligheder, men i den hellige strøms virke accepterer mennesket opdagelsen, selvom det ikke engang er klar over, at det ikke ved, hvordan den hellige strøm virker. Mennesket er befriet fra kaotiske begrænsninger og bliver en bevidst aktør, og der er fred på jorden. Åh ja, jeg foretrækker dette, og med hele mit væsen accepterer jeg strømmen af godhed sommerfugl.
Lad det ske, lad det ske, lad det ske.